Yeah. De snakker illigt der. Jeg lukker kunder. Vækster min forretning 100%. Ingen investor, ingen seed, relevant. I går en kunde, i dag er vi to. Pludselig vil alle høre, hvordan jeg går. Ingen investering, bare ikke sekvering. Mens de laver pitch decks, laver jeg fakturering. Du kalder det held, jeg kalder det pres. Sine nye deals, jeg skider i stress. De pose krudt som grøn og passion. Jeg bygger ren nu uden validation. Du venter for en ding, jeg sender til bud. Real ones ved at momentum, jeg guld fra 1 til 2. Det lyder så småt, men procentvis vækst går fucking hårdt. De ser tal, jeg ser magt 100%. Natten lagt fra 1 til 2. Nu giver vi op, ingen pause, ingen stop. Snakker skam, hvis du planlægger start. Jeg er allerede langt. Startup talks, men ingen traction. Powerpoints uden transaction. Jeg lader det hurtigt være markedet vil lukke munden. Byt noget, send en fakturafil. Ingen hype, ingen PR og støj. Bare kunder, der betaler for mit låtøj. De spørger, hvordan jeg vokser så bræt tøj. De spørger bare stadig, tag en skak. Eksponentiel, lad matematik. Små wings, bliver hurtigt butik. Fra 0 til 1 er ren teori. Fra 1 til 2 er strategi. Næste mål, dobbelt igen. Hvis du ved, så vil min ven. De snakker snakker. Jeg drømmer forretning. Næste mål, dobbelt igen. Hvis du ved, så vil min ven. De snakker starter. Jeg drømmer forretning.